Det her er blevet kaldt Danmarks smukkeste hul i jorden og ligger i Helsingør, midt i kulturhavnen Kronborg og som nabo til Kronborg Slot, hvor museet lå før i tiden. MS Museet for Søfart er et af de seneste årtiers mest spektakulære nybyggerier i Danmark, skabt af tegnestuen Bæk. Det har også vundet flere priser. Det nye museum blev indviet i 2013 og fortæller historien om Danmark som en af verdens førende søfartsnationer på stemningsfuld og dramatisk vis i nyskabende rammer. Har skrånende gulve, interaktive og stemningsfulde udstillinger og både de store historiske linjer og de personlige beretninger. Havet var fortidens motorvej. Siden oldtiden er vi draget ud på havet, har mødt det fremmede og taget den store verden med hjem igen. Havet har altid været danskernes spisekammer, landevej, indtægtskilde og store trussel. På museet fortælles om teknologien, der har gjort det muligt at navigere på verdenshavene. Samtidig bliver man klogere på, hvordan søfarten har bundet verden sammen. Men museet formidler også mytologien omkring søfart. For der er vel næppe noget andet fag, der stadig er så omgærdet af maskuline myter og romantik som sømandskab. Tænk bare på Troels Kløvedal og hans familie. Netop Kløvedal og hans eventyrlige liv og møde med verdens kulturer kan man opleve på udstillingen Frihedens Værksted. Her er der fokus på livet og rejserne med Nordkaperen. Selvom Kløvedal ikke selv er her mere, så inspirerer han os stadig til at turde drømme, til at smide trygheden over bord og kaste os ud i eventyret på havet, om ikke andet på tv-skærmen. Kløvedal-familiens søfartsliv er ganske anderledes end det professionelle moderne søfartsliv. Danmark er nemlig her i 2020 stadig en stor søfartsnation med kursen sat mod fremtiden. Den danske sømand kan nu både være af andet køn og nationalitet, og i dag hedder han, hun, skibsassistent. På museet trækkes der tråde helt fra 1700-tallets blomstrende handelsperiode og frem til nutidens globale samfund, hvor over 90% af alle varer fragtes til søs, inden de ender i vores indkøbskurve. Du kan se og høre og mærke hele udviklingen på MS Museet for Søfart. Museet har åbnet igen, så skynd dig til den gamle søfartsby Helsingør. Og så kan du også gå på jagt i museets enestående billedsamling, hvor indtil videre over 50.000 billeder ligger digitaliseret. God rejse.